til fest i gode venners lag. Det jeg får, og Helene har bare kage. Pludselig står du lige der. Jeg siger en dårlig joke, men du bliver her. Could she be the one? Could she be the one? She could have my daughter. Jeg siger jeg skal på toilet. Du ved lige hvad jeg mener. Jeg går derud. Jeg ved ikke hvad det ligner. Der er bremsespor i toilettet. Bremsespor i toilettet. Hvad skal jeg dog gøre nu? Det er ikke min lort. Den er alt for sort. Men hvis jeg ikke fjerner det, tror de det er mig. Kødskidt, det er ikke mit problem. Jeg er tilbage, og nu der kommet kage. Det er min yndlings. Det med rutebil og lavkage. Har du en ski? Siger du og jeg kunne lide. Det er den kærlighed jeg har hørt som barn på CD. Jeg tror det er klart. Vi skal giftes snart. Jeg har ingen ring, men det gør ingenting. Jeg tager mig modet til at spørge, men du går væk hen imod den samme dør, som jeg brugte før. Nu tror du det var mig, der skede i toilettet, og jeg glemte helt at sænke brættet. Nu kan det hele gå i tu. Jeg bliver holdt for nar. Jeg har allerede ringet til mor og far. Vi skulle være det. Jeg ved ikke hvad jeg skal gøre. Jeg går i panik, så jeg siger det var Lasse. Ligesom dengang i gymnastik. Det tog flere måneder at få det væk, men han siger han bare var ude af tis. Hvem kan det være så? Du efterlod bremsespor i toilettet, men du glemte lige at løfte brættet. Kan du tilgive mig?